Det er Jesper fra jesperbørsten.com. Jeg håber, du har det godt. Prøv at høre her. Nu er jeg lige ved at løbe en dejlig tur. Og det var helt fantastisk. Jeg lykkedes syg hele sidste uge. Og med feber og snottud og manflu og tudebananer. Helt lortet. Jeg har været helt ramt, mente jeg i hvert fald selv. Så det var så dejligt at komme ud og løbe i dag. Men jeg har lovet dig for, at det har været en kamp at komme ud og løbe de sidste to dage her. Jeg har haft så mange undskyldninger for mig selv. For hvorfor jeg godt lige kunne blive i sengen, eller jeg lige kunne lave noget andet. Jeg kunne lige sende en mail, eller det var måske også meget godt for mig, at jeg lige fik en halv time mere på øjet, fordi så er jeg mere produktiv i eftermiddag, og bla bla bla, alle mulige ting og sager. Nu er jeg kommet ud og løbe, og det er helt fantastisk. Og det er faktisk så dejligt, at man får meget mere energi af det. Jeg får 10.000 gange mere energi af at løbe tur, end at ligge en halv time mere i sengen. Men alligevel så havde jeg en masse undskyldninger. Det var en kamp at komme ud. Og prøv at lægge mærke til, hvor mange undskyldninger vi generelt har for os selv, for ikke at gøre noget. For ikke lige at få sendt den der mail, eller for lige at vente med at gå selvstændig, eller ej, jeg bliver lige parforholdet, jeg er ikke særlig glad for det, men jeg trækker den lige lidt, fordi man ved aldrig, hvad der sker, og tænk hvis nu jeg ikke finder nogen, der er bedre, og man har hele tiden overspringshandlinger. Men prøv at høre her, hvis du er utilfreds med noget i dit liv, så gør noget ved det. Hvis du er utilfreds med dit job, så gør noget ved det, på en eller anden måde. Hvis du ikke kan gøre noget ved det, så kan du skride, eller du kan arbejde med dine tanker, eller du kan lade som om, at det er bare et job, du har midlertidigt. I don't know. Jeg ved ikke, hvad der er rigtigt for dig, men gør noget ved det. Hvis du er utilfreds med dit parforhold, så gør noget ved det. Eller stop det. Men i stedet for det der med at gå og være i dårlig humør og ødelægge det hele for dig selv. Du har 86.400 sekunder om dagen. Og hvis du er rigtig heldig som kvinde, så lever du til du bliver 79 eller 80. Så nyd dit liv i stedet for. Gå efter dine drømme. Gør noget ved det. Lad være med at have de der åndssvage undskyldninger for, hvorfor du ikke skal gøre de ting, du burde gøre. Jeg kan ikke træne, fordi jeg har børn. Okay, det vil sige, der er ikke nogen, der har børn, der træner. Det vil sige, der er ingen, der har børn, der træner. Jeg kan ikke starte selvstændig, fordi jeg sidder hårdt i det økonomisk. Okay, så der er ikke nogen, der har startet selvstændig op, selvom de har siddet i det hårdt økonomisk. Prøv at høre her. Drop alt dit bullshit. Hvis du godt vil leve det allerbedste liv, så er der kun én, der bestemmer, og én, der tager ansvar, og det er dig. Ingen andre. Der kommer ikke nogen og banker på døren. Og din kone, hun er altså ikke forsvundet næste morgen, du vågner, hvis du er træt af hende. Du er nødt til at gøre noget. Få nu det bedste ud af det. Jeg ved godt, at det er lidt hårdt, men det er altså kærligt ment. Jeg holder rigtig meget af dig, og jeg holder meget af mig selv også. Så derfor så er det vigtigt, at vi gør noget ved det. Vi får det allerbedste ud af vores liv. Det er kort, og vi lever kun én gang. Så gå nu efter din drømme og gør noget ved det. Vi ses.